Vi kan da godt lige lave en lille hyggevideo på fodboldkanalen, ikke? Og jeg skulle faktisk have lavet en prediction på en af kampene i dag. Chelsea, Wolverhampton, City, Southampton eller Tottenham, Brighton skulle have gjort. Men jeg har så travlt at spille FIFA i går, så det nåede jeg ikke lige. Okay, jeg synes, at det vi gør, vi dropper predictions i dag, og så kører vi, så laver vi 2 timer i morgen, ikke? Så lad os lave Arsenal Liverpool nu, og så lave Everton United til i morgen, ikke? Og ja, vi laver prediction en gang imellem, når jeg lige husker det. Som sagt, fodboldkanalen er jo blevet nedprioriteret, fordi at FIFA 23, det er der, hvor passionen er størst, ikke? Så jeg ser ikke fodboldkampen lige nu, derfor kan vi jo godt lave nogle hygge predictions igen. Ja, vi skal nok først se fodbold igen, når VM kommer. Så ja, jeg er ligesom kommet tilbage i... Jeg kommer tilbage til den, jeg rigtig er. Det er gaming content, det er det, jeg synes, der er fedest. Så fodbold er fint nok, men jeg vil hellere spille FIFA, end jeg vil se fodboldkampe. Det er trods alt sjovere for mig, ligesom at lave noget, i stedet for bare at sidde helt passivt og sidde i stolen eller sofaen, sidde og se kampe, så komme op og støde. Det synes jeg er fedest, ikke? Fordi så udretter man ligesom selv noget, i stedet for man bare sidder og ser vild med dans, som fodbold jo egentlig er, ikke? Men lad os lave en prediction på Arsenal Liverpool. Og det vi håber på i år, ikke? United ligger herop, hvis de vinder deres kamp. Så har de, hvis de vinder deres kamp i hånden, de har Moulins, United, så har de kun 5 point. Nej, så har de 15 point, og så har de 6 point efter Arsenal, ikke? Så det ville jo være fint, ikke? Så det ser fint nok ud for United, trods alt nu. Det ser fint ud, at man tabte 2 første kampe til Brighton og Brentford, men nu ser det egentlig okay ud. Arsenal, Liverpool. Jeg tror, skriv jeres prediction, jeg tror, at Arsenal vinder. Jeg vil sige, ja, hvad skal vi sige? 2-1. 2-1 måske. Ja, lad os bare sige 2-1. Jeg tror Arsenal vinder. Jeg synes stadig ikke, at Arsenal er det der helt monsterhold. Jeg synes ikke, det er engelske mester Arsenal. Det synes jeg ikke, men jeg tror, Arsenal vinder, og Liverpool har været dårlig i år. Vi har set dem i Liverpool, ikke? De har været dårlige i år. Som jeg predicted jo også, at Liverpool de ville være dårlige i år. Det predicted jeg. Det, sidste år med Liverpool, jeg sagde det jo, altså, det går godt, at de var i Champions League-finalen, det går godt, at de var 1 point for at vinde, de var faktisk kun 1 score for at vinde mesterskabet, det går godt, at de vandt ligacupen, det går godt, at de vandt FA-cupen, men de var ikke særlig gode sidste år, Liverpool. Det lyder dumt, men de var de faktisk ikke. Deres vej i Champions League-finalen var helt baby, og ja, de var okay, men de var meget, meget, meget tynd trup Liverpool, og nu får vi se, hvad Liverpools rigtige niveau er. Så ligger de og svømmer rundt hernede. Ikke Liverpool, ikke? Så ja, jeg tror, Arsenal vinder 2-1. Jeg tror, Arsenal fortsætter. Vi håber jo, at City kan tabe nogle... City kan smide nogle point. Men jeg tror, at City vinder mesterskabet nemt, som vi predicted. Men altså, hvis Arsenal kan vinde mesterskabet, så klapper jeg i hvert fald i hænderne. Vi følger stadig med. Jeg følger stadig med i kampene på livescore, så vi ikke ser kampene. Jeg følger stadig med. Selvom vi ikke ser kampene, for jeg vil hellere lave FIFA-content, det synes jeg er federe. Men vi kan stadig godt hygge noget på fodboldklæden. Jeg siger 2-1 til Arsenal, men jeg tror, de vinder nok større. Nu siger jeg bare 2-1, nu siger jeg bare min første indskydelse. Jeg siger 2-1 til Arsenal. De har været dårlige Liverpool, de købte David Nunes, og han er altså ikke nogen Mané endnu. Vel, det har han ikke været, vel. Midtbanen har set sårbar ud, så når man starter ind med James Milner og så videre på midtbanen. Ja, så er det altså ikke så varmt, vel? Det er det ikke, vel? Jeg siger 2-1 til Arsenal. 2-1 til Arsenal. Hvis jeg sagde 2-1 til Liverpool, så er det en fejl. Det ved jeg ikke, man gjorde. Men 2-1 til Arsenal. Jeg tror, Arsenal vinder, og jeg håber, Arsenal vinder. Fordi at, det handler om, at vi skal passe på her, når vi spiller 10 kampe til, at City ikke fører med 10 point ned til 2'eren, og det bliver pissehammer nemt, ikke? Jeg håber, at Arsenal de kan noget, og så håber jeg, at de vinder. Og overlever på. Jeg siger 2-1 til Arsenal. Skriv jeres prediction dernede og god at se. Og så er det City mod Southampton. Der må vi jo bare gå ud fra, at de bare smadrer dem. Ikke? Det må vi gå ud fra, at de bare smadrer dem. Ikke? Og Holland, han bare giver den gas. Ikke? Det siger vi. God at se. Arsenal mod Liverpool. Jeg siger 2-1. Jeg følger stadig med. Men min energi ligger over FIFA'en. Ikke? Det gør den. Det er selvfølgelig ærgerligt, hvis man godt kan lide fodboldkanalen og tænker, hey... Hvad sker der? Vi hyggede rigtig godt før, og så videre. Ja, men der var FIFA heller ikke ude, men nu har jeg fundet mit rette element, og det er FIFA-contenten. FIFA-contenten er farmands rette element. Det er der, hvor jeg rigtig
Det er der, hvor jeg rigtig hygger. Det er FIFA content. Jeg hygger også fodboldkanalen og så videre, men jeg hygger endnu mere. Hygger endnu mere med FIFA content. Godt os 2-1 til Arsenal, siger jeg. Skriv jeres prediction, og så laver vi også en video på Everton United. Den kommer op i morgen. Vi ses godt os.